Altså, så Katrine betaler også 400.000, og så vil hun have baby. 400.000? Ja, 400.000. Okay. Altså, jeg skal igennem en graviditet, og så føde et barn, og så bare give det til Katrine og Markus. Rigtig mange penge. Barnet kommer til at få det fedt. Stort hus og jacuzzi og luksus. En frisk start for os. Kunne vi godt bruge. Det er virkelig mange penge. Mener du det alvorligt? Vi får et nyfødt barn, som der kun vil blive præget af social arv. Så nu tror du så på social arv? Ja. Prøv at høre, det er et meget almindeligt anerkendt synspunkt. Social arv, meget moderne. Du er rimelig opsat på biologisk arv, der vil prøve at blive gravid. Ja. Prøv at høre, overvise. Karoline, hun er et godt menneske. Hun har bare været lidt uheldig. Hvad er Ronnys undskyldning? Ronny er meget stabil. De har kendt hinanden siden den højskole. Han elsker musik. Han har aldrig rørt alkohol, og han tager ikke stoffer. Joints er ikke stoffer. Joints bliver lovlige lige om lidt. Åh, kæft altså. Helt ærligt. Parterapeuten sagde også, at det ville være rigtig godt for os med et fælles projekt. Det var ham, du kaldte den første klasses idiot, var ikke det? Han kan godt rette alligevel. Hold kæft, Kat. Altså, du vil købe en baby? Nej, jeg vil ikke købe en baby, vel? Det hedder familieadoption. Vi giver dem penge, hvis de giver os deres baby. Hvad hvis de ikke vil af med den, når den er blevet født? Vi sætter Nielsen til at lave noget jura på den. En kontrakt. Jura? Det er slet ikke lovligt at betale rugemødre i Danmark. Det er ikke det. Det er en adoption. Det er en familieadoption. Det er bare så Kav og Ronny ved, at det er alvor, og at vi mener det. Jeg står midt i en kæmpe beslutning. Vi står midt i en kæmpe beslutning omkring invest. Ikke? Vi kan vokse, eller vi kan miste det hele. Det ved jeg godt. Så har vi bare blivet glade, altså. Hvad? Hvis vi får en baby, så har vi bare at blive lykkelige. Ja, selvfølgelig. Men så gør vi det. Mener du det der? Ja, så lad os få en baby. Det vil gøre mig så lykkelig. Men så gør vi det. Vores egen baby. Nej, vi adopterer. Ja. Familieadopterer.